schöne Kur. Aha. Sitzen Sie sich bitte. Oh, danke. Bratwurst? Oh, Schruf. Ja. Ej, fy for fanden, dreng. Jeg elsker den film, mand. Mens en gang om dagen skal Ole se den. Så skal lille Ole ud og lege. Og der er billetter til en kigger for en femmer. Hey, drengene. Prøv at se, hvad jeg har bygget, mand. En tisboble. Af tis. Det er ligesom urinsquash. Nøj! Min alfa! Det var dog satans. Må man så bede, om man er ro? Fy for helvede da! Det er, hvad man kan forvente sådan. Altså en fejlfarve som dig ombord. Fej for satan. På den her mission, der vil jeg have discipline. Når vi sejlede i golf, så var der kraftedeme ikke sådan nogle afgaldtrejer.